japansk, skandinavisk, krimi och odyssé. Lad os lige strukturere det her. Du er good cop, jeg er bad cop, okay? Okay, så du er som mannen, den handlingskraftige problemløseren. Og jeg er den omsorgsfulla kvinnan som forsøger at hitta en kompromis. Jep. Og det mener du ikke noget fel med? Nej. At vi kører et helt gammeldags kjønnsrollmønster, som er dikteret af et patriarkat. Men det er for helvede en gennemprøvet psykologisk taktik, opfundet af John E. Reed i 1974. Tak for mansplaining. Det var så lidt. Er det fordi du gerne vil være bad cop? Vad bra. Då får vi se om du förmår vara empatisk. Det får vi se om du är empatisk. Hej. Är det hans bröj? Det är rökfri arrest. Ja, det är lite en stram kelling de har sendt, men alltså. Men om vi smutter, så får vi to smutser. Vad kallade du mig? Ikke noget. Ikke noget, lille skat. Bare... Vi har regler for, hvor politiet tiltaler varandra. Ja. Lad os komme til sagen. Vi har fundet dit fingeraftryk på gerningsvåbnet. Kan du forklare det? Har du lyst til en kop kaffe? Skal jeg hente en kop kaffe til? Jeg kunne bare godt tænke mig at forstå. Hvordan kan det være sket? Det med fingeraftrykket, fordi det ser super skidt ud for dig, at dit fingeraftryk er på det våben. Ja, okay, men det er så her, at... Det er jo på grund af de socialekonomiske forholdene. Undskyld, hvad? Ja, på grund af en bristfällig integration og et samhälle som insisterer på en kapitalistisk uppdelning af befolkningen i vinnare och förlorare. Hvad så det er kapitalismens skyld nu, at folk som ham er grotesk overrepræsenteret i alle kriminalitetsstatistikker? Ja, det skulle det være, om det du sa stemte. Så det er ikke engang sandt længere, eller hvad? At en ung, mørklødet mand med mellemøstlig baggrund fra en Malmø-forstad er mere involveret i kriminalitet herunder skyderi, som er det, vi to efterforsker, end for eksempel, lad os sige, Astrid Lindgren. Det har vi ingen kunskap om. Må jeg få en signy? Ja, jeg skal satme også have en signy. Jeg skal bede at ikke røke her. Det er dårligt for arbejdsmiljøen. Jeg går ud og ringer til Arbejdsmiljøstyrelsen.